Tjek YouTube, indtil videre er der 12,5 minutter. Hey! Kom herover! Hvorfor er du så ung og dum? Så kys kom på det. Er det en røg? Han har andre sæt. Ja, det kan vi også godt. En eller anden liste, der har... Det kender jeg ikke noget til. Det kender jeg ikke noget til. Nej, det var fint. Bare blive væk. Så tager han af. Okay, en mand, han kan stille. En gang igen. Hey, hvorfor kigger de her brædder? Det er ikke ordentligt. Skål, vi havde taget den venstre, så tager den højre. Hvad sker der med den der? Det er S, mand. Den er S. Skal jeg sige en G? En G for... Hold
love you. I wish I could be your wife. Am I okay in English? Christian. Yes. Ja, fandme. Sådan en klasse på Svarsen. Det ligger i den jakke. Nej, men... Fuck dig. Kom her. It was actually left the building. Scott. Hvordan synes du selv, det gik? Nej, det gik sgu ok. Så kan vi komme til Jylland nu og drikke nogle bajer, det bliver fedt.